I kan lægge lektier ind på elevplan. Jeg viser det på 2 måder. Først, hvordan I gør det ved at kigge på hver enkelt skemablok, og en anden måde, hvor I kan lægge et link ind til jeres lektionsplan. Men vi starter med hver enkelt blok, fordi det er den måde, jeg tror, der er nemmest for jer, og jeg anbefaler. Det første, I skal gøre, er at finde en skemablok, hvor I har den klasse, som I skal give nogle lektier for. For eksempel har vi her P414 samfundsfag. Den klikker jeg på, ligesom når I fører fravær. Så får I den, hvor I plejer at bruge fraværsregistrering. Det I skal nu i stedet for, er at bruge den, der hedder skemanote, oversigt og redigering, og den trykker I på. Når I har trykket på den, kommer den automatisk op med dit fag og dig selv som lærer, og så forsøger du bare at søge. Så kan I se, at her får vi en oversigt over alle de skemalagte samfundsfagstimer i den klasse med mig, så langt frem skemaet er lagt. I kan se, at jeg allerede har lagt nogle lektier ind, men vi prøver at kigge på, hvordan I gør det fra 0. I skal for den time, I gerne vil lægge lektier ind, for eksempel her 29. september 14, samfundsfag, trykke på redigere note. Så kommer I til det her felt, hvor I kan skrive jeres lektier. Jeg skriver her, læs grundbog side 10-20, normal læsning, fordi jeg hjælper dem med at forstå, om de skal skemalæse det, normal læse det, eller meget grundigt læse det. Du kan sådan set skrive alt det, du vil her, men det vigtigste er selvfølgelig bare at skrive lektierne. Når du er tilfreds med det, du har skrevet til de lektier, de har fået mandag den 29.9., så trykker du på næste for at komme videre til den næste gang, de har samfundsfag. Så siger den lige, ønsker du at gemme, og det siger du selvfølgelig bare lige ja til. Så kommer den automatisk til torsdag den 2.10., hvor du så også skriver lektierne ind. Det fortsætter du med, indtil du er igennem så mange, du vil frem. Vi aftalte, at man ikke skulle gøre det meget mere end 4-5 gange frem helst, fordi man kunne risikere, at hvis lektierne blev ændret, så skulle man ind og ændre det hele igen. Så til sidst, når du har lagt alle dine lektier ind, kommer du ud til den her. Den her er også ret relevant, hvis du for eksempel har fået ændret på dine timer, så du bliver nødt til at ændre i lektierne. For eksempel, at I hopper over nogle lektier, eller der er noget, I bliver nødt til at udsætte til næste gang. Kan du med de her piletaster flytte rundt på det, så det kommer til at ligge et andet sted. For eksempel vil jeg måske flytte det her til gangen efter. Så kan I se, at den flytter automatisk derned, fordi at vi ikke nåede det, eller jeg kan se, at vi ikke nåede færdigt med det, jeg havde regnet med, at vi skulle lave den her dato. Vi kan også slette noten, hvis du finder ud af, at du har skrevet noget vrøvl. Det gør du herover. Det gør jeg lige, for det var forkert, det jeg havde givet til jer selvfølgelig. Det var sådan set det. Det nemmeste, synes jeg, når jeg står herinde i mine noter her, bare at have lektionsplanen ved siden af mig, eller på et andet vindue på computeren, og skrive det. Du kan selvfølgelig også bare copy-paste det ind fra dit åbne dokument, du har. Så er der den anden metode, man også kan bruge. Der skal du igen ind på skemablokken, sådan ligesom inde på det her nummer igen. Så kan du heroppe vælge link til materiale eller opgave i stedet for. Det prøver jeg. Så kan I se, at jeg for dansk har lagt en lektionsplan eventyr ind, som jeg kan vælge. Hvis jeg vælger den og siger kopier link til skemanote, kommer det til at være et aktivt link for eleverne, der vender hen til lektionsplanen. Det kræver selvfølgelig, at du rent faktisk ved, hvordan du lægger materiale ud, så at du kan vælge det, så det vil jeg lige vise. For at lægge materiale ud, skal du tilbage til dine quick links, og så skal du vælge den, der hedder materialer og opgaver. Du kan også vælge den herover, men du når nogenlunde det samme sted hen. For materialer og opgaver, der vælger du materialer, og så siger du opret her, for eksempel for dansk. Og så kan du kalde den noget, for eksempel lektionsplan tema 2. Og så trykker du på gem. Når du så er her, kan du ligesom uploade det dokument, du har.
der var lige en advarsel. Så uploader du det dokument, du har, og så går det helt af sig selv. Jeg annullerer, fordi at jeg har allerede lavet den. Det var sådan set det. Jeg viser det lige et lille resumé af det væsentligste. Altså, ind på din skemablok for det fag, du gerne vil lave lektier til. Skemanotoversigt og redigering. Vælg dig selv og dit fag, det gør den automatisk. Og skriv ved de gule felter. Når du har gjort det, kan du se, der kommer det her lille gule felt. Sådan ser det også ud for eleverne, hvor man kan se lektierne. Jeg for eksempel skriver her, note, Bjarne Reuter, det forkerte barn i kompendium. Så det skulle give sig selv for eleverne. Det håber vi i hvert fald. Det var det hele.